det med indkøbscenter skulle være et godt tid, at du kunne glas. Ja. Og det skal også godt kunne rustes. Okay, men har du udtalt en bestemt vare? Eller? Nej, det har jeg ikke. Men jeg ved det, når jeg ser dem. Så skal vi se, hvilken butik vi har på står der lige at tage det. Hvad har du i tasken? Jeg har ikke noget. Vis mig det. Du kan ikke bare tage tingene. Det var John, der tog. Du sliver med en advarsel nu. Du er nødt til at forlade forretningen. Ja. Den vare vi tog, den var for tæt på kassen, så de kunne se den. Men hvis vi tager den vase eller lidt længere henad, så kan de umuligt se den. Altså, vi kan tage den, uden at blive fanget. Hvad siger du? Ej, jeg ved altså ikke, hvad det er. Altså, vil du give en god gave, eller vil du ikke? For du har jo prøvet at se et eller andet fancy noget. Men vi kan tage den, uden at blive fanget. Jamen, jeg kan da bare selv lave den. Vil du ikke heller give en eller anden stor gave? Altså, hvis du tager den her, så kan du tage den, uden at blive fanget. Det garanterer jeg. Okay. Den er kanskje. Hvor fint havde jeg ikke bedt dig om at gå. Har du taget noget igen? Nej. Må jeg se? Prøv, lad mig nu se. Prøv. Jeg skal ikke. Du kan ikke lide den her. Vel, nej. Du skal ikke lide den her. Goddag. Jeg er den nye psykiater, Carsten Sten Møllersen. Nu har jeg hørt, at du er anmeldt for teori. Ja, det er i hvert fald ikke kun mig. Ikke kun dig, der er flere med til det. Ja. Hvem? John. Jamen, hvem er John? Er han sidder lige her? Nej, se. John. Jeg tror, jeg går lige 5 minutter, så får du lov til at tænke tingene igennem her. Og så når jeg kommer tilbage, så snakker vi videre, okay? Okay. Hvorfor sagde du noget? Men Eva, det var aldrig mig. Det har været dig hele tiden. Jeg er nødt til at rejse nu, og jeg kommer nok aldrig tilbage. Fra nu må vi klare selv. Farvel. Jamen. Så når jeg